Godmorgen. Så er det blevet tirsdag. Giv jer en god tirsdag også. Ellers tænk mig at droppe de her morgenvideoer. Optage noget mere spændende, end jeg står op søvndrukken. Men gør vi så lige i dag. Tirsdag den 15. marts kl. 20.09. Lad os få noget lys og luft ind. Jeg skal ikke spille mere det der City Skyline. Nu har jeg spillet det der nærmest 20 dage, så det gør jeg ikke mere. Jeg må finde på noget andet at lave, om det så jeg ikke skal lave noget. Jeg må lige koncentrere sig om mit eget liv. Om min bolig og skal støvsuge og sådan nogle ting. Det kører jo helt elendigt på min computer, det der spil der, så det er jo nærmest pinligt at uploade sådan noget video. Så er det bedre, at jeg ikke laver noget. Yes, nej, jeg koncentrerer sig om mit eget liv, og jeg skal have støvsuget og gå tur om min diæt. Og skal jeg læse tegneserier. Jeg har jo bunker og tegneserier, jeg kan lægge og læse. Jeg skal jo læse de fire her. Jeg har jo ligget her flere uger snart, jo. Når jeg læser dem, så kan jeg gå i gang med... jeg har også nogle gyser tegneserier. Sådan en, så vil jeg læse den her bagefter, når jeg læser de fire der. Givet 35 kroner på den her. Yes, men i hvert fald slut med med det der City Skyline. Der er jo helt åndssvagt, jeg har siddet der klokken 9 morgen til 1 nat. Så mange dage med det spil der. Så skulle jeg forstå, hvis det kører super godt på min computer, og det kører elendigt, og lyden virker ikke. Så det var da helt åndssvagt. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal lave det af. Det er bedre, at jeg ikke laver noget så. Jeg skal i hvert fald ikke lave det der. Med det der computerspil. Nu heller ikke et andet et lige nu. Jo, jeg har det der Elite Dangerous, men ikke lige nu mere computerspil. Jeg må lige koncentrere mine tanker om mig og mit hjem og mit diæt og mine ting og sådan noget. Der er jo helt lidt rodet her, men jeg kan ikke sådan gøre så meget, før jeg får nogle flere af de der kasser. Skal have nogle flere af de der opbevaringsboks. Jeg har ikke penge til lige nu. Så det er derfor mit liv bare står sådan stille og venter. Jeg har det gjort mange år. Der er mange ting jeg kan komme videre med. Jeg skal købe nye senge og skal købe nye campingbord. Skal have 2-3 nye campingbord og alt muligt. Og Lego klodser og alt muligt. Have kørekort og en bil og sådan. Yes, hvis jeg havde en lille bil, jamen så kunne jeg jo, og jeg havde det gæld, jamen så kunne jeg jo køre en lille tur. Jeg kunne køre op til Nordsjælland i dag, gå en tur op til Hornbæk, Tisseville eller sådan. Eller til Kulhus eller Frederikssund og sådan nogle steder, eller Roskilde, jeg ikke har været jo. Et helt liv jo. Jeg har ikke været i Roskilde, siden jeg var barn og unge jo. Og Helsingør har jeg jo ikke været i 25 år. Så masser af steder, man kunne køre hen jo. Men nu vil jeg uploade, give jer en god dag også.